Hej Spring for livet. Det er tid til dagens aktive pause. Vi starter med at have begge hænder klap på egne lår. Og så tager man højre arm og rører på venstre øreflip. Så tager man venstre arm og rører på næsen. Vi klapper igen. Og den her gang så skifter vi. Så det er nu venstre arm på højre øre og højre arm på næsen. Vi prøver igen. Klappe og tilbage til første, hvor vi tager højre arm på venstre øre og venstre arm på næsen. Og vi bytter igen. Så er det venstre arm på højre øre og højre arm på næsen. Og så er kunsten altså at blive ved med at skifte, for hver gang man har klappet sig selv på lårene. Og så jo bedre man bliver til det, jo hurtigere øger man simpelthen tempoet, så man til sidst bare kan stå og snakke, mens at tempoet simpelthen bliver hurtigere og hurtigere. Så det er hermed en udfordring til alle sammen derhjemme med den her lille øre-næse-klappeleg. Hej hej!